Sådan er der mange drengeværelser, der ser ud. Men her bor der en dreng, der hedder Christoffer. Ligesom mange andre små drenge, har Christoffer nogle legetøjsdyr. Og alle lever de sammen i deres egen dejlige eventyrverden. Christoffers bedste ven er en bjørn, der hedder Peter Plys. Der blandt venner kaldet Plys. Og Peter Plys kom altid ud for de mærkeligste oplevelser, når han færdedes i trylleskoven. Denne solrige morgen prøvede Plys, der jo har en meget lille hjerne, at tænke på noget. Tænke, tænke, tænke.